Christian, det er jo en sød lille Windows 10 tablet computer, du har her. Ja, en tablet, det er lige hvad det er. I mange år har vi gået rundt og talt om touchskærme eller interaktive whiteboards. Men i bund og grund så er det udviklet, så det ikke længere er en passiv platform, men en aktiv platform. Så det, man ser her, det er en Windows 10 tablet i bund og grund. Bare i et kæmpe format, tilpasset mødelokale. Ja. Men hvorfor kan man ikke bare bruge en almindelig tabletcomputer og slutte den til en skærm? Men en stor fordel ved den her måde at gøre det på, det er, at man har et mødelokale eller et område, hvor man mødes i, hvor tingene altid er klar. Så enten man kommer med en PC eller uden PC, så kan man logge på med det samme. Man kan komme på nettet, man kan gennemføre videokonference via Skype for Business eller hvad man nu har liggende applikationer på selve skærmen. Så man er uafhængig af at have sin kilde med, kan man sige, i bund og grund. Og hvis man nu har lavet sin PowerPoint derhjemme, hvordan får man den så op på den her computer? Ja, der er flere muligheder. Man kan sige, som en hver anden PC, så er der mulighed for nede i her at sætte en USB-stik i, så man kan have sin PowerPoint-præsentation på der. Eller man kan tage sin PC og slutte den på skærmen. Det er der stadigvæk mulighed for. Både trådet eller trådløst. Tableten her, som den er, har en mulighed for, at man via Miracast kan tilslutte sit bærbare device eller sin PC direkte op til den. Og hvad er det så, den her løsning erstatter? Ja, den erstatter vel i bund og grund den gode gamle skærm eller projektoren med alle kablerne ud på gulvet, som man sætter i. Og kombinationen af skærmen og den PC eller det device, man nu tog med ind i mødelokalet. Så det er en kommunikationsplatform i dag, mere end det bare er en uintelligent projektor eller skærm. Nu ved jeg jo, at danske NIS har lavet løsninger, der gør det nemt at få sit billede og sin lyd op på skærmen i mødelokalet. Ja. Ja, kan man sige, det er intelligensen i, at det går hurtigt fra, at man kommer med sit eget device til, at det hele det starter op osv. I det her tilfælde kan man sige, at man tager den lige skridtet videre, at det er én enhed. Det her, det er en all-in-one. Den har altså en PC, den har trådløst netværk. Den skal egentlig bare have strøm op på væggen, og så kører den. Ja. Og hvad koster den her lille bitte tablet-computer så? De ligger alt efter størrelse fra 45 op til 65.000, og det er op til 84 tommer. Alle skærmene er i 4K-opløsning, så det er meget høj opløsning på billedsiden også. Og hvem tror du bliver jeres kundegruppe, primære kundegruppe? Der er mange forskellige kundegrupper til det. Erhvervslivet er klart nummer et, som vi kigger på med den her skærm her. Og det er alt lige fra lineproduktionen til det almindelige lille mødelokale, eller huddle room, som man kalder det for, hvor der er få mennesker, der skal mødes, og man har hyppige møder med skift af mennesker i. Det er det, vi primært går efter. Jamen, held og lykke med computersalget. Tak skal du have. Tak.